Jamen, velkommen Marie-Louise Hartvig Witting. Tak for det. Og tak fordi du vil dele dine erfaringer, jeres erfaringer fra Fredensborg med os her i videoen. Når jeg har taget fat i dig, så er det jo fordi, at du er formand i Fredensborg fordi, og det vil du fortælle mere om et øjeblik. Det er jer, der har stået bag at overtage Fredensborgs boghandel som et anpartsselskab, andelsselskab. Andelsselskab, altså med lige huske det rigtigt, og har haft en meget stor succes med den model, og det er en fantastisk spændende historie. Det startede med, at boghandlen i Fredensborg, som har cirka 9.000 indbyggere, jer deroppe, ja. at boghandlen havde været til salg i 2,5 år, og den kunne sælges til en pizzeria eller en cykelbutik. Og det var boghandleren ikke interesseret i, han ville gerne videreføre den. Hvad skete der så derfra? Jamen der skete jo netop det, at Poul, den tidligere boghandler, godt ville sælge sin butik, men netop ville fastholde at have en boghandel i byen. Og da han har haft den til salg i 2 år, så var vi en gruppe, der tænkte, at en ting er sikkert, det er, at Poul bliver ældre, og han er altså ikke så langt fra 80, så nu må vi gøre noget. Og det noget, vi så gjorde, det var, at vi sad og forberedte det at stifte et andelsselskab, altså et AMBA, ligesom Brugsen. Og selvfølgelig sad bagved så at sige, og regnede på. Det er jo en rigtig stor del af processen. Det er at regne på, hvad skal den koste? Hvad vurderer vi varelageret er til? Og er der overhovedet en forretningsmodel i at drive den? Hvordan skal det være? Ansatte, ikke ansatte? Der er rigtig mange ting, som man skal gøre sig sine tanker over. Og det gjorde vi, og ligesom lavede pakken, kan man sige. Og så lancerede vi over for alverden, mest Fredensborg, i september måned. Ja, og hvis jeg har forstået det rigtigt, så brugte I adskillige måneder på det her forarbejde. Ja, altså det var fra januar af, og det var også noget med at finde hinanden, og tage fat i hinanden og sige, at vi har brug for en, der har en juridisk kompetence. Der må jeg også indrømme, at jeg tog fat i min fætter, som også bor i byen og er jurist, for eksempel, men også Camilla, der er med, der kan kommunikation, og en, der kan personaleledelse, og så har vi Jonna med, som er den tidligere formand for Brugsen, da jeg så i løbet af foråret, at hun var stoppet som formand. Så tænkte jeg, det er rigtig godt at have hende med, fordi hun har været formand i mange år for et andelsselskab. Ja. Og så en tidligere boghandler fra Hillerød. Så har vi jo også en mere, som simpelthen kender branchen. Så det er sådan, vi har stykket os sammen løbende, men altså startede i januar. Og I udvikler så, kan man sige, hele pakken med økonomi og sådan en slagplan, og så udvikler I også det her andels sådan koncept. Sådan en form for crowdfunding. Hvad er den økonomiske model? Hvad er I så går ud og siger til borgerne i byen? Jamen altså, nu ser du, vi udvikler modellen. Jeg vil mere sige, at vi tager fat i Danmarks arvesølv. Yeah. Vi rækker jo 150 år tilbage og gør det samme. Vi laver et helt praktisk svar på et helt praktisk udfordring. Boghandleren lukker. Det synes vi simpelthen ikke, vores by kan holde til. Den praktiske løsning på det, jamen, det er at stifte et andelsselskab, og det hedder sådan et andelsselskab med begrænset ansvar, og det betyder jo simpelthen, at det du skyder i, det er det du risikerer at tabe. Og det er jo rigtig vigtigt, at man også bruger tiden på at finde ud af, hvad er det egentlig for en virksomhedstype, man godt vil have, fordi hvad er det, som man beder folk om at committe sig til. Og det er også rigtig vigtigt også at tænke over, at det er en virksomhed, man driver. Så jo, noget crowdfunding, men jo faktisk er det, vi stifter en altså demokratisk ledet virksomhed. Og det skal man jo også gøre sig klar, når du også sidder i bestyrelsen af det, at der er jo en generalforsamling, og der bliver man løbende, ligesom foreninger, stillet op til valg og så videre. Så du har et bagland, du skal også være opmærksom på. På en anden måde, hvis det var en crowdfunding. Hvis det var en crowdfunding, så kunne vi have sagt,
skyde en tusse i boghandlen, og så får du 5 bøger i løbet af året, og så var der ikke mere committed. Vi har jo som bestyrelse hele tiden et commitment over for de nu 814 andelshaver, vi er, om at drive boghandlen, og hvilken retning og lave arrangementer og sådan nogle ting. Ja, for lad os så gå frem til det. I lancerer andelsselskabet, og går ud i offentligheden og siger, at nu er det stiftet, vi vil gerne overtage boghandlen her fra 1. januar. Og I skulle rejse 650.000 kroner fra jeres kalkyle. Ja. Hvad skete der derfra? Hvor lang tid tog det at rejse de penge? Jamen, altså vi var jo meget spændte, fordi vi havde arbejdet sådan en lidt mindre gruppe, for ligesom at have fokus og komme ud over stepperne. Og vi kiggede en anden dybt i øjnene aften før. Vi sådan trykkede på play på alle de sociale medier, og vi vidste, at der ville komme en forside i den lokale avis og sådan noget. Og sagde, okay, hvis vi har halvdelen af pengene til årsskiftet, så er det fandme godt gået. Så kan vi godt få de sidste hjem. Og det der skete, det var, at vi, altså jeg vil lige sige, at man webshopper et andelsbevis, så det var jo simpelthen at åbne for hjemmesiden, og så kan man så ligesom vælge, hvad du vil betale mellem 1.000 og 10.000 kroner for dit andelsbevis. Men så åbner vi for sluserne, så at sige, og efter dag 1 har vi allerede fået en andelskapital på over 100.000, så det var jo fuldstændig overvældende. Og vi har faktisk over 650.000 11 dage senere. Ja. Så vi får lige pludselig travlt. Og vi har jo også forberedt, så vi har en foreløbig købsaftale med Poul. Det er jo også vigtigt, at vi ikke går ud og beder vores medborgere om nogle penge, og så havde Poul solgt boghandleren til anden side i processen. Ikke? Vi skulle jo ligesom sikre os, og vi troede jo også, at vi var i gang med noget, der ville vare et par måneder. Ja. Så vi får travlt. Så I får simpelthen travlt der, og borgerne blev ved med at købe andelsbeviser. Ja. Hvor langt er I oppe i dag? Vi har lige solgt et andelsbevis nu her for et par dage siden. Og det er jo også det, der ligger i et andelsselskab, det er, at man altid skal være åben for at få nye medlemmer, som det hedder. På nuværende tidspunkt, jeg kan ikke det præcise tal, men vi er over 900.000 i andelsindskud, yes. Og vi er 814 andelshavere. Og det tal, synes jeg faktisk er det allerfedeste. Hvor stort vores fællesskab er omkring boghandlen. Kæmpe ejerskab, ja. Og så er der også det, nu har I flere penge, end I strengt taget har brug for, men der er også, det er ikke bare det at overtage boghandlen, der er, kan man sige, formålet med at lave det her andelsselskab, det her AMBA. Det er lidt bredere, det er at understøtte by- og handelslivet i Fredensborg. Ja. Hvad er det for nogle aktiviteter, I så ud over det med at drive boghandlen med overskud i øvrigt? Det er en økonomisk bæredygtig, har jeg læst mig til. Hvad er det så ud over det, som andelskapitalen så skal bruges på? Nu vil jeg så lige sige den der med, at vi har flere penge, end vi havde brug for. Et er, hvad du estimerer i en købsproces, og så er der også en virkelighed. Ja. Og så kommer der en coronakrise, så vi har en boghandel, der overlever coronakrisen, også fordi vi har et rigtig stærkt lokalsamfund, der har støttet op. Men det koster penge at etablere og overtage en virksomhed og en detailhandel. Men vi er i vores vedtægter er vi stiftet med, at vi kan beslutte på generalforsamlingen at bruge en del penge på sociale og kulturelle aktiviteter i vores bymidte. Det er så meget geografisk afgrænset. Og det kunne fx være den årlige byfest. Måske ikke så meget i år, men ellers. Eller vi på længere sigt, når vi har en stor nok kapital, så kan gå ind og sige, jamen nu er der måske en næste butik, der står over for det her generationsskifte, som jo var problematikken omkring boghandlen. Og så kan det være, at vi går ind og siger, vi vil godt købe halvdelen, og så kan det være, at der er en anden, der godt på længere sigt vil være ejerleder af butikken, og køber den anden halvdel, og på den måde hjælper vi igennem et generationsskifte, og så kan den nye ejer betale os ud over en årrække, så laver man en aftale omkring det. Ja. Men det er det formål, vi er stiftet med. Yes. Vi er ikke stiftet med det formål at drive boghandlen i og for sig. Nej.
Fantastisk. Jeg synes, vi har fået historien kort og klart og enormt inspirerende. Tak fordi du ville dele den med os, og fortsat held og lykke i Fredensborg. Tak for det.